Så er det tid til den sidste lekende dyr. Vi ved allerede, hvor vi skal bo. Vi vil bare lige vise jer, hvor det er henne. Følg godt med. Velkommen til. Tak for i dag. Meget idyllisk. Så er vi klar? Hvad er vi oppe i? 90 km? Cirka 85. Det er det, vi er. Og vi har de sidste 5 tilbage. Perfekt. Lad os køre. Hvis du interesserer dig for cykelsport, så kender du mit hold. Navnet er Team Mission, det er os, der aldrig går kold, sagde Nemme. Vi træner både dag og nat, og målet det satte Nemme klart. Ned til turen, here we come. Giv os nu det wildcard for satan. Bobby Olsen, han er kaptajn. Det er oksen nu fra Hammel. Og Pimmen, det kejse klar, der sprinter. Det er missen fra Amsterdam. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have baghjul ned i turen. For vi er Mission, Team Mission. Tager Ulrik og Armstrong, ja, de skal have baghjul. Du filmer den. Jeg gør det ikke forfra. Nå, hvad så? Var det godt? Det skal meget lækkert. Lille tur i vandet. Lille tur i vandet. Rigtig varmt. Et lille bevis på dagens blæsevejr på Kongetoppen. Ja, altså... Jeg tror at kilometertiden, hvad hedder den? 36, snart 37, men jeg kan gå kun med 36, det bliver vi til. Lige efter 38 selvfølgelig. Og det her beviser, prøv at se her, de der surfer, de har det rigtig godt. Vi lider, men vi lider. Ikke? Man kan se det lidt beneren, ikke? Men det er godt cykling, det handler om heroppe. Det handler ikke om beneren, det handler alt heroppe, ikke? Det er rigtigt, Henning. Ja. Så får vi dagens tip fra Længling. Værsgo. Ja, hvis jeg lige skulle give et ordentligt tip her, så ligger man sådan rigtig aerodynamisk, ikke? Jeg tager lige spidsen op her, ikke? Løbesko herud, og så skal man ligesom, du ved, folde sammen og sådan her, så man køber ud. Op med puden her, og så er det bare ligger væk, ikke? Det er sådan, man kommer hurtigt frem. Så er vi kommet til Varberg. Ej, det lyder godt. Så er det der mega. Det kører på den store kling, selvom det er hårdt. For sådan er det bare, hvis du vil vinde i det cykelsport. Henning Prim, der er med sportsdirektøren. Han har lavet en taktik, vi skal ned og stærkt. Vi er på vej ned i turen. Vi skal have baghjul ned i turen. For vi er Mission, Team Mission. Taylor, Ulrik og Armstrong. Vi siger farvel og bror. Prøv at se, hvordan han bare accelererer frem, og jeg kan slet ikke følge med. Det er bare aerodynamisk, det der. Høj. Jeg vil give dem baghjul. Nej. Ja, hvis I kan fornemme, så vinden, den har ikke lagt sig. Den er strid. Den er stridig. Genstridig. Den er genstridig. Men vi har tilpas meget resistance til at stå imod. Resistance, som man siger på fransk. Ikke? Det er jo sabotage. 110 km kørt. Og vinden har stået i vores fjæs hele dagen. Nu vil vi være der. Kun
Kungsbacka er kongeetappen. Link kommer i sprint. Godverdomme, komt die mission in beestje. Pink en orange is de farvencombination. Henning de Brimdaal aan de gede vaste gluken. Dralen de spelen, Pim de keizer krijgt die fluken. I Bobby de koekelikketje, aan de pieketje. Bakkespurten er hård. Link i fronten. Og så har vi ham. Han er gået fuldstændig i stå. Han er gået fuldstændig sukkerkold. Giv mig noget kaffe. Som I måske har kunne fornemme, så har vi brokket os lidt i dag. Men nu titter solen frem, og vi er snart i mål. Jeg fryser stadig. Prøv at se nogle lækkerier her, ikke? Jeg er jo vokset op med data, ikke? Ikke datalovgivning, data, ikke? Se her. 110. Hvad betyder det? 110, det betyder, at vi er godt og grundigt smadret. Men vi har energi nok til at køre resten af ruten. Og vi kører den hurtigt. Det bliver en sprint til sidst. Se, alle er startet! Gør alt sjældent for at følge efter ham. Jeg ligger på lur, og så overhælder jeg ham. Se, blot med her. Så er det lidt tips for turens 4. etape. Vi startede mandags, nu er det torsdag. 5 km til mål. Når vi er i mål, så er der en ny dag, der hedder 60 km, og så er vi i Göteborg. Og jeg er gået sukkerkold. Det er ikke en sprint, det er maraton. Jamen her har vi simpelthen pladsen, hvor Kalkatleten starter fra Göteborg-siden. Det vil jo sige, det er jo faktisk vores målstreg. Ja. Så velkommen til Göteborg. Prøv at lave lige fuld perspektiv, og så tager jeg lige en 360 hurtigt, så jeg kan se omgivelsen. Det er ikke København, det er Göteborg. Se nu der, hvor mange turister der er. Ja. Ja. Vi må over på den anden side og finde Over på den anden Parisen. side.